Hej og velkommen til det der bliver den første video jeg nogensinde kommer til at lave inde på min kanal. Jeg er Jabba, også kaldet Jeppe i det virkelige liv. Jabba er mit gamernavn, og jeg er vært for denne kanal. Det er mig der laver alle videoerne, det er mig der styrer det hele, det er mig der kommer til at filme og det hele. Og ja, der er andre med i på min kanal. Det spil I ser køre i baggrunden er Minecraft. Det bliver en af de spil, vi kommer til at spille lidt meget, regner jeg rigtig meget med. Prøv lige at jeg skal lige scrolle lidt ned herfra. Sådan der. Ja, det her det er ikke det normale Minecraft, det er, jeg køber med mods. SDK Gun Mod hedder den ene, og så, jeg kan ikke lige huske hvilke, og så selvfølgelig, som I kan se, to many items. Men jeg køber også med nogle andre mods, jeg er faktisk ikke rigtig har fundet ud af noget endnu. Men det kommer jeg til. Okay, folk i vores kanal bliver en fyr kaldet Tobias i det virkelige liv, og hans gamernavn er, han har ikke rigtig noget gamernavn endnu, han prøver stadigvæk at finde ud af hvad han skal hedde, men vi kalder ham mest for Toby. Det er sådan set hans navn lige nu. Og lægger det, jeg håber så om ikke det lægger i min video lige nu. Det bliver nok det sidste optagelse jeg bliver nødt til at lave. Jeg har nemlig prøvet et par gange med den her intro video, fordi jeg skulle finde, så det ikke laggede. Jeg bruger Fraps, så jeg skulle finde en rigtig FPS. Hvis I kan komme og recommend et program, der måske er bedre end Fraps, jeg kan bruge, hvis I har en idé om, hvad det måske kan være bedre. Gratis eller koste penge. Helst være gratis. Det må gerne koste penge, men det skal helst være gratis. Bare kom med et eller andet, der kunne være bedre. Men i hvert fald. En anden fyr, der kommer til at være med, er en fyr kaldet Jonas i det virkelige liv. Hans rigtige navn er... hans rigtige navn er Jonas, undskyld. Og hans gamernavn er YodaQWQ. Han er en af mine meget nære venner. Ham kommer jeg nok til at spille lidt survival i Modern Warfare 3. Jeg kommer videre på det. Og nok zombie i World War. Det kommer jeg også videre på. Så spiller vi sammen med en fyr kaldet Rasmus, hans rigtige navn, og hans gamernavn er Ibo 8899 et eller andet. Han hedder i hvert fald et eller andet med Ibo hver eneste gang I kan spille. Og ja, det er så ham. Jeg kommer til at forklare hvem det er jeg spiller med i de videoer jeg kommer til at lave. Så bliver det en fyr der bliver kaldt Krille. I har vist allerede gættet det ene, der hedder Christian. Hans gamernavn er enten Krillebabs, eller også er det The Owner, som han... The Poner faktisk, undskyld. Som han hedder lige nu på Steam. Og som sagt, det her det er en dansk gamer-kanal. Hvis jeg ikke allerede havde fundet ud af det. Men det her det er kun en briefing video. Det er ikke fordi jeg laver noget specielt. Jeg går bare rundt og skyder lidt med den her gun og forklarer lidt om hvad de forskellige ting er vi laver. Han sprang i luften. Og så det var også dem jeg kommer til at spille med. Hvis der er en, jeg forklarer bare hvem der er jeg spiller med. Nu jeg spiller med nogen, så hvis der er nogen nye, så finder jeg vel ud af det. Og så er der kommer vi også til et spil vi kommer til at spille. Indtil videre så har vi besluttet at vi kommer til at spille Minecraft lidt, viser vores multiplayer server, hvad vi bygger og hvad vi sådan laver i Minecraft. Det bliver ikke det primary. Det var faktisk det jeg havde tænkt det skulle være, men det er ikke primary ting vi kommer til at lave med det. Og så kommer vi til at spille lidt Call of Duty Modern Warfare 3 multiplayer og survival regner jeg med. Både multiplayer og survival. Og inden I spørger, jeg glemte lige at forklare det her, men inden I begynder at spørge, så skal jeg lige sige ja til, hvis jeg har et spørgsmål om vi er unge. Der er lagget videoen hvis lidt, det ved jeg ikke. Jeg er 14 år, og Jonas er 13 år, Christian er 14, Ivo han er 14, og Toby han er 13. Så vi er unge, som I nok gætter her.
Men det er ikke fordi det, jeg ved ikke om det gør den store forskel på at Fox, og vores accent og den måde vi snakker på er lidt barnligt. Og nok mærkeligt. Min stemme kan nok godt være mærkelig, fordi min stemme er gået i overgang. Andre spil kommer til at spille. Som sagt, så kommer vi til at spille et spil kaldet World at War. I kender det godt, Call of Duty World at War. Forhåbentlig kender I det. Det er et gammelt Call of Duty, men grunden til at vi kommer til at spille er, at der er et specielt slags zombie. Der er noget der hedder custom zombie i det, der gør at andre folk kan lave deres egne zombie maps og smide dem på nettet, og så kan man downloade dem. Det er meget smart. Og så kan man spille på dem. Så derfor, det kan man ikke i Black Ops nemlig, det er kun til World at War. Så derfor downloader vi det, og vi spiller nok nogle gameplays med det. Jeg har faktisk allerede en video parat til gameplay. En gameplay video er det med mig og Toby sidder og spiller det, hvor der er en map kaldet Box, men det finder I ud af når jeg lægger dem ud, nok efter den her på et eller andet tidspunkt. Og så kommer vi til ja, det var vist det vi kom til at spille indtil videre. Vi kommer muligvis til at spille nogle andre spil, finder vi ud af det til den tid. Måske mig og Christian laver en Darkness 2 video, men det er ikke noget vi rigtig lige ved lige nu. Og ja, og så skal jeg også lige sige til jer, at siden vi er så unge, så har vi jo forældre gående herhjemme, som godt kan komme ind og forstyrre os, mens vi filmer. Og det kan godt være træls, ved jeg, men det kan vi ikke rigtig gøre noget ved, indtil vi bliver gamle nok til at flytte herfra, men der laver vi muligvis ikke videoer længere. Så er der også noget jeg skal fortælle jer om, at Jonas, han har en meget meget ung lillebror, som kræver meget opmærksomhed efter min mening. Jeg vil ikke få irritere nogle forældre eller noget med den her video, men han kan godt larme lidt. Han er inde ved Jonas hele tiden og hele tiden skal se fjernsyn og sådan noget, så det kan godt larme lidt, og han spørger sikkert også om noget af alt muligt. Men jeg håber I vil forstå det. Bare en nyder gameplay, så det er sikkert godt nok. Jeg ved ikke hvor gode vi er i forhold til jeres øjne. Det finder vi vel nok ud af. Og jeg laver altså ikke mod-videoer om hvordan man installerer mods. Det må jeg altid selv finde ud af. Det er en gang noget jeg selv ved. Jeg har en af mine venner har jeg fået til det. Jeg kan installere en mod, og det er too many items. Jeg kan ikke installere andre mods. Ja. Og det var vist det, venner. Hvis der er bare den mindste smule I synes jeg skal gøre bedre, som jeg kan gøre bedre, så please læg det i kommentarer. Gør hvad I nu vil. Bare fortæl mig hvis der er et eller andet I synes er dårligt, og uanset om det er godt eller ej. Eller undskyld, stort eller ej. Undskyld mig. Så fortæl mig hvis der er noget som jeg skal gøre bedre. Så skal jeg prøve at gøre hvad jeg kan for at gøre det bedre. Det kan også godt være jeg ikke kan gøre det bedre, men jeg vil forsøge alt hvad jeg kan. Det var det. Jeg håber at I vil nyde de forskellige gameplays videoer jeg kommer til at lave. Jeg ved ikke hvor ofte det bliver, som sagt. Det finder I vel ud af, men vi lægger en ind her og der, og når vi sådan har lyst til synes okay nu laver vi en video, så gør vi det forhåbentlig. Og det var det. Bare en briefing af det, og så den næste video kommer til at lave bliver nok inden for snart, tror jeg, fordi at vi har lavet, mig og Toby har lavet den gameplay video af Custom Zombie. Lol, kan den skyde gennem glas? Det vidste jeg ikke engang. Og det var det. Så vi ses igen. See ya.